Vi står her, Annex, inde på Aarhus Banegård, og klokken er 20 minutter over 1, og vi venter 40 minutter nu, og så kan vi begynde rejsen til. Nej, hende kender vi jo godt. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least, for most of the questions in my heart. Why are we here and where do we go, and how come we're so hard? It's not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars when we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Det var virkelig random, det der. Den hænger helt nede ved en bukse. Jeg slider fandme ikke på den der er blevet kort. Hvordan fanden kan jeg slå? Det går nok en lang glor, du har der, Emma. Emma, hun kan godt lide penisformede ting. Emma, hun putter alt, der er aflangt og tykt og stort i munden. Medister, der Pøllepige. Emma, hun havde været pøllepige resten af sit gymnasietid. Du burde have ind på Facebook. Emma, parentes, pøllepige. She's called the pøllepige. Hey, pøllepige. Pøllepige. Alle børnene gav duerne brød. Undtagen Kemi-Mike. Han gav mig arsenik. What the fuck? Jeg vil gerne have dine æsler. Stop det så. Stop det. You little fisk. Don't you fisk me so hard. Fisk me so hard. Alle går mok, de kaster deres hænder for en B-boys fest til noget, man ikke glemmer. Så alle drikker, så hold tegn. Oh my god. Velkommen i Intercity-toget til Københavns Lufthavn Kastrup via Københavns Hovedbanegård. Vi fortæller om rejsen undervejs, og har du spørgsmål, så kontakt os, når vi kommer gennem toget. Vi ønsker alle en god tur. Så det var mig, der har balsam og shampoo med. Det var det. Jeg bliver nødt til at gøre. En dokumentar om ludomani. Er det mig? Nu er vi i lufthavn, nu er vi i Prag. Der bliver det Inception. Hej. Vi er ankommet til rum nu. Welcome to the room. Det er forkert. Folk, der peger med piber, har ret. Og det der er det bestemt forkert. Du må godt fortælle, hvor vi skal hen nu. Vi skal hen til Colosseum, men vi skal også hen til Colosseum i dag. Og skal vi se Colosseum senere og få taget billedet? Nej, vi skal først hen til en kirke. Rødborg på middag. Jeg har syndet. Jeg har været inde og skrift. Jeg har haft dårlige tanker. Hvordan så er det kun hen, der ikke må sidde her. Nej, det Så var det virkelig smukt. Solen den skinner, og der er cirka 20 grader. Og nu skal vi så videre til næste stop, som jeg ikke ved, hvor er.
Portegazzone con un stemma a rete, una cupolella che vi si era aizzata, passa scampanianna pattuleta, con mano a papà te fa guardare. Jeg giver penge. Vi er i Rom. Okay. Rosinen i pølseenden. Hvis man ser ind, han blev valgt af senatet til at blive kejser, eller stemt ind, at de mente, at han var en god en at have, som kejser. Han havde været general under, han havde været i Judæa under, Nerostyre, altså, og han havde bygget alle de her ting til sig selv her. Nødt til at erstatte søen, som skulle bare være sådan flot at se på, og så bygge Colosseum her. Jonathan, kan du ikke kaste noget dit hår herned, så jeg kan kravle op? They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding. I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Hvad for noget? Se, nu tænder I. Det er den, jeg fik på bukserne i går. Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I take you to the candy shop. Måske se den her restaurant, vi vil spise på. Det er lidt creepy. Vi tænker her. Det her, det kan jo muligt være et sceneslag. Damer. Så er der palmer. Hej. Vi er nu i det Sixtinske kapel, og som du kan se, er der ret så mange mennesker, og det er ret så stort, og det er ret så flot. Så var det virkelig smukt. Jeg synes, det er rigtig dårligt, at der... Det kan godt være, at de siger, at der ikke må være patter herinde, men jeg kan se et par liv, der her. Jeg skal lige have det der bullshit på. Se, den der, den store en, det er mig, og det er Søren, den lille. Ja. Nå ja, det passer jo rigtig godt. Hvor fandt du den af? Kender du det at være tørstig? Det gør jeg. I need water because I'm thirsty. Thank you. Hej, hvor er vi, og hvad skal vi? Vi er på Peterspladsen. Om lidt tid, så skal vi se paven. Den rigtige pave. Nej, det er den falske sted, ja. Kan du se ham? Ja.
Bliver han borger? Han kører i bil, altså han går ikke selv. Kan du ikke selv? Han er 100 år eller noget. Det er bare en gammel mand. Ja, det er han! Jeg er så glad at se Perry. Vi er på Engelsborg. Fucking varmt. Der er 30 grader. Og her har vi et smukt panorama ud over Rom. Jeg synes lige, du skal tage en 360'er. Tuo fa l'americano, americano, americano. Sienta me chi do fa fan. Øj, den er cute. Mads fremlægger. Det står nonnerne og griner. Det er ikke nonner alligevel. Det viste noget. Alle kvinder i Italien er nonner. Vi er ved Trevi-fontanen, og nu skal vi lave den smukkeste lille tradition med, at vi skal kaste 3 mønter i, for vi kommer til Rom igen. Ja. Nej, vi kommer til Rom igen, åbenbart. Vi kommer til Rom igen. Det var så sjovt. Jeg tog efter det, så sagde jeg, hvor fanden er min bil? Der er ikke næste bil. Så vendte det på. Så sagde jeg, hvor fanden er din mobil? Det er vigtigt, jeg har brug for den. Nu er det over en eller anden stødsel. Så kom Jen ind, og så ej, det kan jeg slet ikke huske. Okay, jeg er færdig, mand. Hvor fanden er det? Hvor langt gik I hen? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Han er savner sin søster. Pokémon. På en skala fra 1 til 10, så rammer de 10 bagstil. Jeg er nu på Grådens Rand, og jeg låser min mand. Vi skal hjem nu. Klokken er 1 minut over 11, 2 minutter over 11. Og vi tager nogle bussen fra vores hotel til lufthavnen. Det er et mega sejt festival, og folk er alle sammen. Hvor er vi? Vi er i lufthavnen på vej hjem. Vi har det ikke så godt. Vi har det ikke så godt. Jeg tror ikke, der er så mange, der har det særlig godt. Ian har det da okay. Ian har det godt. Fortæl om den hjemløse mand, der hjalp dig. Jeg ved ikke, om han hjalp mig. Han spurgte mig, om jeg havde det godt. Han går op og spørger mig, are you okay? Yay! Jeg er glad at jeg er tilbage i Danmark. Jeg lød som en trakt. Har ikke lavet damer har brugt masser af penge. Bygningskonstruktionen af italienske kvinder. De er alle sammen gået i stykker. Nå. Jeg tror, du har bygget det her. Jeg er et pindsvin. En kineser. Med dårlig manér. Pindsvin. Hvad er det, vi skal sige? Jamen, jeg filmer nu, så I siger bare. Hvad er det, vi skal sige? Hvad er det bedste ved tog? Nej, det var ikke det, vi skulle sige. Ej, hvor var vi hen? Var det Istanbul? Nej, vent, det slutter for mig. Hvad er det bedste ved vand? Nej, det er Rom. Hvor siger du hvad? Rom er det bedste. Skriv Rom med et ord. Peterskirken. Spicy. Jeg var så med klassen. Gået en masse pas. Gucci-butikkerne. At de propper så meget alkohol i et glas, og så lidt cola. Alle de flotte bygninger, vi så. Der er så meget marmor. Jeg er vild med marmor. Jeg har lært marinoen. Dybt som er klassekammerater. Jeg kan ikke rigtig kigge ind i kameraet, og så skulle sige noget på samme tid. Det var den bar, hvor der White Russian og Buddy Holly og Chuck Berry i radioen. Happy hour. Det bedste ved Rom er historiens vingesus i solskin. Isen. Det bedste ved Rom, det er at høre rigtig mange gode foredrag. Der er ikke noget bedre, end jeg lige har samlet den her. Solskin! Skægget. At der var 30 grader. Du sletter billedet. Ej, jeg synes ikke, at de italienske kvinder, det var positivt. Især over for Sports Girl Loves It. Sports Girls Loves It nu. Jeg har lært anden X at kende meget bedre. Hvem er anden X? Hopping that with I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties.